Hej så sammen, velkommen tilbage til endnu en video på den her kanal. Lige nu er jeg mega... Hvor fanden er jeg våd? Hvad? Hvad fanden har jeg lavet, mand? Nå, vi skal i gang med en video. En masse YouTubere har lavet en morgenrutine. Og mange af jer har spurgt mig, Alexander, kan du ikke godt lave en morgenrutine? Og jeg tænkte, på et eller andet tidspunkt, så skulle jeg sgu da lave den. Og det tidspunkt, det skulle da være nu. Så det er nu, vi gør det. Vi skal lave en morgenrutine. Så lad os bare komme i gang. Det første, jeg gør, det er at vågne. Det giver mening, fordi som min bedste far plejer at sige, man skal aldrig stå op, før man vågner. Det er sådan set rigtigt, som bedste far. Rigtig, rigtig mange mennesker, de tager deres telefon op som noget af det første om morgenen for lige at tjekke op på deres sociale liv. Og det vil jeg sige, hver morgen, der er jeg også lige ved at gøre det. Men så kommer jeg i tanke om, at jeg ikke har nogen venner alligevel. Hvad? Men jeg har det også helt fint med det. Normalt, der vågner jeg klokken 4, fordi min nabo elsker at holde fester. Hver aften. Men altså igen, det har jeg også helt fint med. Sorry, man. Sorry. Men 5 timer senere er klokken altså 9, og nu er det på tide at komme op. Nej. Jo. Mm-mm. Jo. Jeg er en hyggefis. Det er fandme mig, der fortæller. Det skal du ikke bestemme. Jeg er en harfalaf. Så skubber jeg dig. Jeg skubber dig fucking ind. Jeg skubber dig. Det er altid lidt svært at få mig ud af sengen om morgenen. Men heldigvis så er jeg altid forberedt på sådan en situation her. Jeg sagde jo, jeg var en hyggefis. Det næste jeg gør er altså at komme ud på badeværelset, hvor jeg ligesom lige skal have sat mit hår og have et bad. Alle og enhver sveder faktisk 1 million liter sved hver nat. Det er jo slet ikke muligt at svede så meget. Er det måske dig, der var ude og fange Pokémons i går? Gud, det er ikke, mand. Jeg drak 2 millioner fucking liter vand, mand. 2 millioner. Luk røven. Du skal ikke bestemme over mig. Det er mig, der fortæller. Lad os gå videre. Men nu er det på tide, jeg får mig et bad. Hvorfor er jeg så våd? Hallo. Hvad? Nå, men ikke noget. Du har bare Du larmer. Men er det derfor, jeg... Nej. Ej, prøv at høre. Det er 3 timer siden, det der. Nej, det er ikke derfor, jeg er våd. Vi går videre i historien. Badet er slut. Og jeg skal se ud og have noget morgenmad. Alle andre YouTubere, som har lavet det her, de har altid sagt, at vi skal spise noget sundt og nærende, og så tager de bare en pizza i stedet for sådan noget. Jeg mener det, når jeg siger, at jeg spiser noget sundt og nærende. Havregryn. Det gror folk. Jeg er fandme 2 meter af træls, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Lige omkring morgenmaden, fordi det har været så hårdt at stå op, så plejer jeg faktisk at være rimelig træt. Åh nej. Det er ikke mig, som I så der. Jeg vidste ikke, det var så dumt. Nå, men efter det her, så skal jeg simpelthen ud og have fodret min hunde. Åh, oh, for satan, jeg glemte sgu helt morgenmad. Se her, hvorfor? Se, jeg har også noget til dig. Se, spis den. Åh, du er en god hund, ja du altså. Og faktisk derfra, så begynder dagen langsomt bare at skride frem, og jeg skal til at lave noget YouTube. Men først, fordi jeg var så dum og hældte havregryn over mig selv, så skal jeg lige have et bad mere. Hvorfor fanden går du udenfor? Hallo? Stop mig! Hallo? Er det derfor, jeg er våd? Hvad fanden var det, jeg gik ind og lavede bagefter? Nej. Hej sammen, velkommen tilbage til endnu en video på den her kanal. Hold kæft, hvor er jeg dum, mand! Hold kæft, hvor er jeg åndssvagt! Det her, det var min morgenrutine. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Hvis I kan lide sådan nogle videoer her, så må I meget gerne give et like. Jeg har lige åbnet min private Snapchat, så det er den, man skal gå ind og følge. I stedet for den gamle, jeg havde, så man skal gå ind og følge Alexander Husum i stedet for. Udover det, så sker der spændende ting over på min ekstra kanal. Den kan I også gå ned og tjekke, der er link i beskrivelsen op i kortene. Det var alt for den her video. Tak fordi I så med den her video. Hej!